Tivoli Friheden åbnede i 1904 og er i dag Østjyllands førende park inden for oplevelser og underholdning. Det er en position, der kræver, at vi hele tiden arbejder på at forny os og forbedre vores services. Mit navn er Morten Palm Andersen, og jeg er salgs- og marketingchef for Tivoli Friheden. Vi har valgt et nyt kasse- og billetsystem fra Navipartner, da vi havde brug for at starte forfra og bygge et nyt og forbedret IT-landskab, hvor alle IT-løsninger er centraliseret i et system. Vi kan i dag spare en masse interne ressourcer, da vores nye system har automatiseret en lang række processer, i og med alle systemer nu taler sammen og er fuldt integreret med Dynamics Now. Mange af vores gæster køber nu billetter online og scanner sig selv ind ved adgangsmøllen, eller de får hjælp af vores personale med håndholdte enheder foran parken. Derudover har vi fået et system, der gør det langt nemmere at opsamle data, så vi kan blive skarpere på, hvem der kommer i parken og lave en mere effektiv og målrettet markedsføring. Vi har fået fuldt overblik over vores IT-landskab med et system, der er skræddersyet til entertainmentbranchen og tilpasset vores specifikke behov og et, som vi føler, vi kan vokse med ind i fremtiden.